Hvor kan vi fra mig op til? Hvor kan vi fra mig op til? Ja, jeg filmer sgu da. Jeg er bare rolig, jeg er jo ikke bange, jeg er jo ikke meget sætter der. Nu er jeg nødt til lige at sætte den op, jo. Nå, hvordan stopper jeg det? Skal jeg bare trykke på den der igen for at stoppe? Skal jeg trykke på den der for at stoppe?